Er der for få lyse timer i døgnet? Har verden brug for helte? Hvornår ser du klarest? Hvis du kun måtte spise én ret resten af livet, hvilken en skulle det så være? Går du ind for dødsstraf? Skal verden styres af én supermagt? Bliver du pinligt berørt, når en fremmed kvinde ammer foran dig? Hvad er din største frygt? Tomat eller agurk? Hvor ofte tjekker du vejrudsigten? Er der kartofler i en kartoffelkage? Okay. Yep. Okay. Hvis du skulle skifte navn, hvad skulle det så være til? Wow. Ja. Okay. Ej, det har jeg faktisk tænkt på i sidste uge, og jeg ved det stadigvæk ikke. Så hedder jeg Luca. Luca? Ej, jeg ved det ikke. Det hedder min hund. Jeg tænker også på en hund. Ja, det er virkelig sødt navn. Man kan også hedde Filuca, jo. Eller, Luca fra nu af. Nej, sådan det hedder Luca. Hold af 2 personer spiller sammen for at få flest spørgsmål, før de når i mål. Man spiller sig rundt på de 100 felter med en terning, og hver gang man lander på en taleboble, tager man et spørgsmål fra grøn eller orange bunke. Makkeren svarer på spørgsmål og får det angivne antal point på kortet. Når et hold når i mål, slutter spillet, og pointene fra kortene tælles op. Holdet med flest point har vundet. Hvad er den vigtigste kvalitet at have som menneske? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. det var lidt en borger, det der. Jeg tror, loyalitet er sådan ret godt, i hvert fald. Fordi hvis man ikke er loyal, hvad er man så? Altså, så er man ikke loyal. Men nej, fordi så, altså, hvor ligger man så i forhold til sådan rigtig, rigtig mange andre ting? Så det tror jeg sådan er i hvert fald en kerneven. Vi elsker at snakke, men ikke kun om ven og vejr. Vi vil gerne snakke om, hvordan det føles at ældes, om man går i fitness, og om fitness er for alle, om verden har brug for helte, hvor mange gange man går op, når der er buffet. Vores spil er kun et udkast, så vi håber, at der er nogen, der gerne vil adoptere vores idé, og vi håber, at der er nogle caféer, som vil afprøve vores spil, og så vil vi gerne se, hvordan at det her spil det kan fremme den gode samtale. Vi drømmer om at lave flere editions, så det kunne fx være til småbørnsfamilier, til teenager eller til den der akavede dobbeltdate, man skal på. Men det kræver altså tid, og det kræver penge, og det er her, vi har brug for jer. Vi ønsker at dyrke den gode samtale, så snak med dine venner, din familie, din nabo eller hvem der nu krydser din vej. Smalltalk-brætspillet, snak dig i mål.